Ja, godmorgen. Så er det jo en ny praktikdag igen. Jeg kan snart ikke huske, om det er... Det var i femte. Og det, vi skal lave i dag, det er det, jeg har sagt de andre dage igen og igen og igen. At jeg skal få lavet de skide spørgsmål færdige. Hvilket det gør jeg. Helt i dag. Jeg fik lavet brainstorm i går. Så jeg skal lige... sidde lige... brainstorm lidt mere her i dag. Og så skal jeg få... Hvad er det? Et tog, ikke? Nå, det er det. Yes. Det er så det, jeg tænkte, jeg skal lave i dag. Jeg skal lave spørgsmål, og så skal jeg få lavet... hvad hedder det nu? Fuck, men jeg kan slet ikke tænke, men fordi klokken er lort om morgenen, og er lige blevet sat af herinde af Henrik. Og skal vente her i... Jeg tror, der er 20 minutter endnu. Og det er sådan lidt køligt samtidig. Sådan, åh, det er koldt, jeg er træt. Men udover det, ja. Brainstorm, spørgsmål, rummet skal være færdigt. Og så skulle jeg... Det er i hvert fald det, der er vigtigst i dag. Rummet og spørgsmålene. Så er jeg i teorien allerede tirsdag, det vil sige i morgen kunne allerede begynde jo. Så det... Så jeg tror også lige, den anden ting, jeg skal lige få skaffet mig en masse... pædagogernes... hvad hedder det nu, e-mailadresser, så jeg kan skrive med dem, fordi jeg gerne vil have en interview med nogle af dem. Og når jeg ligesom, når jeg kommer på kontoret, så skal jeg lige få lavet en plan omkring, hvad for nogle dage jeg skal lave noget, eller du ved, interviews. Og hvor mange forældre vi har og det hele. Indtil videre har vi været kun to, måske tre, hvis vi er heldige, forældre, der gider dukke op. Men ja, det er det, vi kan nå i dag. Så vi snakkes ved her senere i dag, når der kommer en par to. Hej.